Jamen, velkommen til Funday Factory. Jeg vil gerne vise lidt rundt her på den her etage. Der sidder marketing. Mit navn det er Anders, og jeg er kreativ direktør for Funday Factory. Og samtidig så er jeg også stifter af Funday og partner. Funday Factory er en spilvirksomhed i Aarhus. Vi er cirka 40 mand, og vi ligger herinde på Strøget i Aarhus, hvor vi laver spil til mobiltelefoner og tablets, og det har vi gjort siden 2011. Vi har været på sådan en rejse, hvor vi i starten lavede markedsføringsspil. Jeg arbejder meget for Lego og for TV2 og andre store danske brands, hvor vi har lavet spil til deres kunder. Og nu er vi på vej over mod at lave spil til slutbrugerne mere, hvor vi udkommer med vores eget første produkt her i år, og samarbejder med store virksomheder om at prøve at ramme slutbrugerne på det store internationale verdensmarked. Det var første sal, vi har også anden sal. Da jeg startede Funday, var det kun mig, der var ansat i det hele det første år. Og så ansatte jeg min første medarbejder efter 1 år, og min anden medarbejder efter 2 år. Og så efter 3 år, så fik vi faktisk en stor opgave. Og lige pludselig var vi 20 mand, og så var vi 40 mand. Og siden da er det ligesom kun vækstet og gået fremad. Og i den proces har det også været interessant at se, hvordan det er gået fra at bare handle om mig og mine behov og mine drømme til at ligesom alle skulle dele den samme vision og drøm. Og det er noget af den rejse, hvor det har været rigtig interessant at prøve at holde på vores kultur og holde på den måde, vi arbejder på i Funday med meget transparens fra ledelsen og ned efter. Fordi i starten var det nemt for mig bare at snakke til mine 2 medarbejdere, og alle vidste alt altid. Til lige pludselig var vi 40 mand, der skulle snakke sammen, og i den proces har vi ligesom arbejdet rigtig meget med at holde fast i den ånd, der var dengang. Og den håber jeg stadig, der er her i dag. Det tror jeg i hvert fald på. Mit råd har altid været til folk, der skal starte en virksomhed, det er at finde nogen, der er dygtigere end dem selv og kender noget andet end dem selv, og så samarbejde med dem. Fordi at det at have en virksomhed kræver et helt vildt bredt spektrum af kompetencer, og du kan ikke det hele selv, og du bliver bare løbet over inden. Så i stedet for at tro, at du skal eje det hele selv og kunne det hele selv, så har jeg altid troet på, at det er federe at dele. Det er taknemmeligt at have en spilvirksomhed, fordi folk er mega passionerede omkring det, de laver, fordi de arbejder med deres yndlingsprodukt, deres yndlingshobby. Så de kommer ind ad døren mega passionerede, og hvis man så tillader dem at beholde fast i det, så har man bare en opskrift på noget rigtig fedt.